Okay, velkommen tilbage, gutter på dem. Mit navn er Funduck, og i dag, der spiller vi Murder Mystery sammen med The Mission og Saki. Ja. Yeah. Let's go. Hey, drengen, gæt hvem, som skal dø i dag. Dig. Dig, Funduck. Åh, oh, jeg er morderen, tror jeg. Åh, oh, så er det i hvert fald også. Så ved man, at The Mission er uskyldig. Ja. 100% sikker. Jeg tror, jeg er morderen. Hvordan kan du tro? Der kommer sådan en stor, fed tekst, hvor der står, du er morder. Jamen, jeg tror det. Ah, det kunne godt forekomme. Du skal lade være med at gå så tæt på mig. Det har jeg da altså ikke godt med. Din lille satan. Man ved, hvor du hiver sværet frem, når som helst. Åh, oh, der er en efter mig. Ja, ham der er bag mig, han er 100% morder. Det kan jeg mærke. Han er ikke bag dig mere. Han er god. Nå, okay, så er han måske ikke morder. Ej. Jeg er helt alene, dreng. Der er ingen, der gider være ved siden af mig. Du er morderen, så. Dem, som er ved siden af mig, de dør bare lidt pludselig. Man ved bare, når en af os bliver morder, ikke, så bliver den anden forholdet detektiv. Og så kan man ikke dræbe ham den ene, uden at den anden ved det. Åh, oh, der er en, der gemmer sig der. Det er da smart. Stille sig et hjørne og være ninja. Ja, ja, nu hopper jeg op til hende. Hvad er det, når der er man... Hvor mange stykker guld var det, man skulle have? Åh, oh, hun løber fra mig. Sorry. 10. Hov, der er en, der ved. Er du morder? Sorry, jeg hørte lyden over ved dig. Nej, og nej, og det er jeg ikke. Jeg gætter på, at jeg er i hvert fald efter mig, for jeg er ikke morder. Jo, du er. Sagt, han er morderen. Oh, eller så er det Pink Panther. Det er ham der i... Der. Han ser så mega farlig ud. Nej, ham der i den pinke... Jeg skal have lidt guldet her. Og han er der jagtet oh. ud over. Den pinke, han er lige løbet forbi mig. Jeg er bange for ham. Åh, oh, det er den lille af. Åh, oh, okay. Funduck, nu går du væk fra mig. Funduck! Væk fra dig! What? Du har en bud! Åh, oh, oh, der var en, der døde der. Funduck, det er ikke ingen af os. Det er ikke nogen af os. Det er ingen af os. Funduck, bliv med mig. Men hvor blev du der? Okay. The Mission har en bud. Er du detektiv? Nej. Jo. Åh! Oh. Oh, du er Steve! Nej! Nej! Okay. Er I væk, så du? Ja. Borg, jeg har den, drenge. Jeg har ikke noget guld. Jeg mangler noget guld. Behøver man holde den helt inde, Funduck, eller skal man bare ramme ham hurtigt? Du skal bare ramme ham hurtigt. Okay, så døbede jeg. Så du jeg. Kunne have dræbt ham? Ja. Det okay, jeg har et skud. Skal vi være med at misse det? ja, han er inde ved træet. Wow, ved træet. Ghost. Bovle, I got this. Ah, vi er spøgelser, så... hvad er det for noget hacks, det der, Funduck? Han er der. Er det ham? Er det Steve? Du skal ikke sige det, Funduck. Lad nu være. Han er inde ved træet. Det er ikke mig. Oh! Sådan! Let's go! Bam! Lige mausen, altså. Helten Saki! Hero. What? Wow, okay. Godt kæmpet. Funduck, næste gang, så holder du dig lidt mere på afstand, så vi ikke dør samtidig. Prøv at, jeg tog ind for holdet, og så var det meningen, at du skulle have dræbt ham. Ja, undskyld. Ej, der er en eller anden hat, der er sådan en træskin på. Man ved bare, at han kommer til at wank ind ved træet. Ja. Den er sten. Og man ved også, ej, hvis, er han ikke, hvis han ikke er ind ved træet, så er han morder. Den er 100. Høj, hvad er I, dreng? Jeg er innocent. Jeg er i hvert fald også noget. Åh, oh, ham med træet, han er inde ved træet. Nå ja. Så er han ikke morder. Han er sten. Fedt. Nej, det er stadig træ, Saki. Det er ikke sten. Nu bør man sige noget for nok en. Ej, det er lidt sjovt. Det er overhovedet ikke sjovt. Ja, skal vi gøre det sådan så, at man ikke må sige, hvem det er, når man dør? Altså, lige snart man er død, så er det for sent, eller? Ja, okay, det er i orden. Så man ikke ghoster. Jo, det er mere fair for de andre. Det, altså, jeg kan godt lide at snyde. Så vinder man jo. Jeg kan godt lide at vinde. Ja. Altså, alle knep gælder. Så havde de jo, ellers havde de jo ikke lavet en spectate. Ja, det siger du nu. Det siger du. Au! Hvad, døde du? What? Hvem var det? No clue. Han nakkede mig bare bagfra. Nå, for Sørensen da. Det var da ærgerligt. What? Funduck, var du tæt på... Det er detektiv. Nej, okay, han døde. Altså, så er det ikke mig. Nej, det er heller ikke mig. Det er heller ikke mig, det var. Jeg tror, det er Saki. Jeg ved, hvem det er, dreng. Hvem er det? Nå, ja, du må ikke sige det. Oh. Jeg tror, det er alle. Hvor mange er vi tilbage? Buen bør ligge et eller andet sted. Det er sikkert træet. Han står bare derinde og bare hakker løs på alle. Jeg var så tæt på at få min bue. Og så kommer der bare en bagfra og nakker mig.
Jeg er også ret tæt på. Jeg har sådan 7. Det må være nede på nederste etage. Og der er en, der fik buen. Ja. Og jeg er på 7 guld. De spawner virkelig langsomt, de der guld der. Jeg er overbevist om, morderen er nede på nederste etage. Så jeg løber lige dernede og tjekker. Det er smart. Det er rigtig smart. Men kan man, kan man komme op ovenpå? Oh, ja, ja. Og jeg har det buemanden. Buemanden? Ja, ja. Ovenpå, det er meget bedre. Der er ikke nogen her. Og hende der, hun, ja, hun ser skræmmet ud. Buemand! Buemand, jeg bliver jagtet af en, der ser skræmmet ud. Hey! Yeah, vi vandt! Buemand! Så får jeg 10 guld. Det er godt baitet, det der, tak. Let's go. Var det en pige? Ja. Man mistænker aldrig de kvindelige køn, det gør man. Jamen altså, det gjorde jeg jo. Sekundet, jeg så hende. Ja, hun løb også lige efter dig. Okay, lad os prøve. Hvorfor? Jeg er blevet smidt ud. Jamen det gør jeg også. Nå, okay. Ja, ja. Bare rolig. Nå, vi er inden igen. Jeg er lige bange. Ja, ja. Vi skal stadigvæk have for streak. Vi har vundet alle gangene. Det har vi. Ja, ja. Der er nogen af os, der har været døde, men jeg har vundet begge gange. Ja, ja. Der må være en eller anden form for... Det er et rekordforsøg, vi... Guinness! Guinness, ja. Innocent. Er det, ja, det, jeg er. Det er også. Ja, så læser han det lige op for skærmen, som om, at han er det, ikke? Nu bliver vi backstabbet alle sammen. Nej, hvordan der løber lige i mosen på mig? Jeg er så bange. Det er mig, Sagi. Nå, det var det ikke. Var det det? Det ved jeg ikke. Jeg løb i hvert fald. Der er en, der står og gemmer sig inde i træet. Han ikke har et træskin. Dreng, jeg er han har glemt, at han har skiftet skin. Står bare, ingen kan se mig her. Oh, Sagi. Rolig, Dennis. Rolig. Der er fun dag. Hey. Hvor mange gange skal man slå en person med sværet, før man dør? Eller før han dør? Altså, jeg har ham ikke, så jeg spørger bare. Er du klar, fun dag? Ja. Jeg hæver sværet frem. Oj. Jeg har bare one hit, ja. Det var det, det gik ud på. Ja, ja. Fun dag, hvis du er morderen, så holder du den altså rimelig... Ja, det var jeg så ikke. Der sådan, det var. Oh. Wow, en spøgelse. Det er så også sindssygt, at der ikke er nogen af os, der er blevet en af tingene indtil videre. Ja, ja, det er faktisk, det... Det er en med et grønt teknoskin. Nede ved træet. Så du det? Ja, ja, han tog sværet fra. Oh. Ej, der døde han. Vores detektiv. Okay, skal vi sende lige gå ind. Ja, grøn teknofyr, sagde I. Langt væk fra ham. Ja, oh. Ja, vi valgte igen. What? Og det er kagemanden, der vandt for os. Vi er virkelig 3 ud af 3. Det er 3 ud af 3. Hvorfor ham der? Ham der er også sådan... Nå, okay, så kan man stå... Okay, har folk bare skinnet, så vi bare kan stå og gemme sig åbenbart alle sammen. Ja, det er vejen frem mig, sang. Ham der kan gå gemme sig op af noget birchwood. Sådan kan de godt lide at spille det her spil. Det er bare at stå og gemme sig. Det render der ham den grønne teknofyr, ikke? Han er lidt svær at være gennem, så. Okay. Der blev meget stille. Hvem er jeg, er det? Jeg er Innocent, drenge. Nej, det er du ikke, The Mission. Nej, det er jeg faktisk. Jeg tror også, det er Fondag. Ja. Vi holder os langt væk fra Fondag. Ja, Fondag, jeg skal ikke tage på nej. Vent. Var der ikke allerede en, der nakkede en ude ved træet? Det søger jeg ikke. Fondag. Fondok, du er meget stille. Fondok, gider du sige noget, Fondok? Han har været over prik til mig, så jeg tror ikke, han har det. Han kunne have nakket mig. Åh, jeg ved, hvem der. Ja, au, yep. Vi er begge to døde. Nej, er det? Ja. Jeg så ham endda gør det, men så... I don't know, det er bare som om, de er voldsomt hurtige. Ja. Som om, jeg tror også, at man har en, en ability som, som murder. Jeg tror, man kan kaste en kniv. Men jeg er ikke sikker. Det kan man i Gary Smart. Ja, jeg tror også, man kan her, fordi jeg synes, at jeg er blevet ramt sådan på et tidspunkt langt væk fra. Jeg ved bare, at buefyren er der. Du må meget gerne lige redde mig, når det er det hele går galt. Du kan... Hvor mange guld har du? Jeg har 6 stykker. Okay. Nej, jeg er tæt på, men jeg er ikke lige... Jeg er der ikke endnu. Ja, man får virkelig meget hurtigt guld nede i bunden. Problemet er bare, at det er dernede. Ham, der dræber folk, er hele tiden. Ej, han er der. Jeg er bange nu. Det er ikke hvordan ved du det? Jeg ved det ikke. Jeg så bare egentlig, jeg er bange for. Bare bange for alle. Alt og alle. På den nederste etage, der er jeg bare bange for alt. På den nederste etage, der er jeg lidt mere chill med folk. Du kan bare sætte dig på en af kontorstolene, og så bare... Nej. Åh, oh, morderen. Hvorfor er det hende med buen, du er væk? Hun er bange. Vent dig nu om at nakke ham. Ja, det er faktisk lidt mærkeligt. Vent dig nu om... Gider...
Hun hader holdet. Vend dig om og skyd på ham. Det er fordi, det er en panda. Jamen, for helvede. Panda er fredelig. Ja. Hun løber bare. Løber bare i cirkler. Det er der derfor, det er en troet dyre, og det er fordi, den ikke prøver at redde. Se, nu dør ham der også sikkert. Nej. Åh. Oh. Åh, der kommer en bagfra med en bue. Nå, det er jo teamwork. Ham der, han er guden. Hende der, hun er en panda. Ineffektiv panda. Hun vil bare vente 2 minutter, bare løbe i cirka. Jamen, også det der, jeg tror umiddelbart, at vores streak den døde der, ikke? For der var ingen af os, der var i live. Nej, det er selvfølgelig rigtigt, men vores hold vandt. Altså, ja. Jeg tror godt, vi kan tabe, når vi er morderen, eller når vi alle sammen dør. Eller, det gør vi jo så også. Det ved jeg ikke. Jeg har lyst til at vinde, så derfor synes jeg, at vi vinder. Okay. Yeah. Så siger du det, Mester Morder. Men der er nogen af jer, der er noget nu, ikke? Åh, oh, Saki. Hvorfor blev du så stille, Saki? Jeg siger ingenting omkring det der. Jeg tror lidt, det er Saki. Det er ikke mig. Hej, hvor er Nej, det er ikke mig. Jeg er innocent. Åh, oh. Oh, der var nogen, der døde der. Og jeg kiggede på Saki. Jeg tror ikke, det var ikke mig. Nej, det er ikke mig. Jeg har lige samme stykke guld op. Kan man det som morder? Sikkert. Ja, det tror jeg godt. Ligesom forhindrer folk. Nej, Saki, du tager mit guld. Jeg skal ikke blive ved sådan noget dig. Ej, jeg hader alle mennesker herinde. Okay, okay. Ej, der løb en diamantpige ved siden af mig. Åh, vi vandt. Wow. Fik han overhovedet kill? Jo, han fik en. Wow. Ah. Verdens dårligste morder, det er i hvert fald ikke en serie. Nej, og der skal I ikke kalde det for hurtigt, fordi det kommer jeg også til at blive. Detektiven skyder bare i med det samme, inden man overhovedet har taget sværet frem. Det var, jeg bliver lige morder, og så funder kan vende sig instant, når man nakker mig. Jeg kunne lugte det. Bare kalde mig Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Hende er sendt igen. Hvad sker der, Fondok? Nej, nu stopper I ikke innocent mere. Det er bare den mission. Innocent. Innocent igen. Det sagde han bare alt for tidligt, alt for hurtigt, alt for... Hey, Fondok. The mission, lad mig lige være, mand. Du kan ikke komme væk fra mig. Hallo? Jeg tror, the mission, går du væk? The mission hiver sværet frem lige om lidt. Går du væk? Wow. Nu skriver de også i chatten. Nej, Demis, gå væk fra os. Gå nu væk. Demis, vi gider dig ikke. Nej. Og så tager du også mit guld, Fanda. Åh, der er mere guld her. Du hoppede væk fra det, Fanda. Gå nu væk. Jamen, jeg vil bare væk fra dig, jo. Altså, hvad er det for noget? Man kan gemme sig her. Okay. Huh. Så de er rigtig glade for at bare sige, at der er nogen, der møder. Men kan man overhovedet se navne over folk? Hey. Nej, jeg tror også, det er også meget smart. Så kan man ikke sådan ghost lige så meget. Ja. Det havde også været fedt, hvis alle... Nej, det ved jeg ikke. Hvis alle havde det samme skin, måske. Det kunne have været meget nice. Fuck! Jeg døde, dreng. Nej! Ja, jeg er død. Kan du ikke lyve? Det er også en dum ting at lyve om. Det kan man lige tanke om. Det får man absolut intet ud af, for hvis jeg så ser dig et eller andet sted, så ved jeg, at du morder. This is not good. Jeg nåede ikke engang for noget guld. Vi har 5 stykker. Ved du også? Nej, vi er tæt på. Ved du, hvem det er? Ja. Så sig det dog, hvis du ikke er død. Jeg vil ikke sige det. For dig, det er dig. Jeg så dig med, ting. For dig. Din lille satan. Det er derfor, du blev bange, da jeg prøvede at chokke dig lige før. Jeg dræbte Mission. Ja, han kom lige over. Og bare duffede mig, inden jeg kunne nå at sige noget. Okay. Var det godt. Det var lidt ondt, Fondok. Din lille satan. Jeg er sådan helt alene. Jeg er sunes, det var overstregen, det der, Fondok. Det var voldsomt. Du bare gå hen og likvidere vores gode ven. Damisboy. Det var ikke penge, Jon. Nej, det var det ikke. Men Demis, nu skal du ikke gøre det samme mod Fondok, vel? Hvis jeg kunne, så havde jeg gjort det. Lige så snart jeg får en bue, så er jeg... Lige så snart du får en bue, simpelthen. Så er der 2 mordere, jo. Nej. Oh, bitch. Okay. Goddag. Ja, super. Det er grønne sweaterfyr. Du så det godt, ikke? Jo. Ja. Grønne sweater. Og det var til gengæld en brutal måde, at jeg blev likvideret på det. Grønne sweater. Vi havde lige wiggledansen, som om vi var gode venner.
Hvordan dør man til... til sweater? På engelsk. Sweater. Sweater. S-W-A-T-E-R-T. Nej, I-R. Ikke noget T til sidst. Super. Yep, oh, jeg er på et toilet. Men, wow, kan man læse det der, jeg skrev? Green guy. Ja. Green guy, ja. Okay. Åh, oh, jeg har fundet det perfekte. Ups. Han bliver bare ved med at likvidere folk. Jeg er bange. Sang. Han har også fået en god idé. Men jeg ved ikke, hvem er det? Hvem er der har buen? Kan vi se det? Åh, oh, oh. Det er... Der er død Fondok, gjorde han ikke? Nej, nej. Okay. Jeg rendte rundt ud ved toilettet. Ej, Fondok ved også, hvem der morder nu. Du skal ikke lige ud til toilettet, der er ikke nogen vej tilbage. Jeg skulle lige tisse. Det er fjollet. Okay, han er altså... Han har nakket mange. Ja, vi er 7 tilbage, hvilket ikke er særlig godt. Hvor er personen med buen? Oj. Yes. Oh fuck, jeg dør. Oj. Døde du? Ja. Ja, han kastede sværdet der. Åh, oh, nej. Ej, så man kan gøre det. Ja, jeg ved ikke, hvordan han gjorde, men det er sådan, kan han kaste det i luften? Fornok, hvordan gør man? Du har været morder. Hvad? Hvordan kaster man med sværdet? Du har været morder. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg prøvede ikke, man højklikker sikkert. Åh, oh, okay, han har fundet personen med buen her. Ja, så nu er der kamp. Åh. Oh. Oh my god. Han kaster sværdet. Okay, ham er han altså god. Ja. Åh, oh, nej. Han kommer til at vinde. Jeg har 7 guld. Ser han ham der oppe i toppen? Det gør han ikke. Han falder ned. Nu skal jeg lige passe, han så ser ham. Så han der. Nej. Så skal ham der gå ned og hente buen. Ja. Hvor er buen? Fondok, det må vi sige det. Nej. Oh, yes, sådan der. Jeg har en bue. Okay. Okay. Og du ved, hvem det er? Jeg ved overhovedet ikke, hvem det er. Ah, for hvad Damis har fortalt dig, så burde du vide, hvem det er. En han? Kæmpe, kæmpe giveaway. Der afslører jeg det hele. Det er en green guy. Ja. Eller var det... Men hørte du ikke, hvad vi snakkede om? Og det er Damis gammel hjælp til at stave til, som jeg... Sweater. Noget med en sweater? Ja, men, det kunne godt være. Jeg var på toilettet på det tidspunkt. Altså, det er dig, der har detektivbuen nu. Nu må du i hvert fald lige kunne... Oh, der var en grøn fyr. Går du på pigetoilettet? Nej! What? Nej! Men jeg ramte ham! Fondok! No. Den har du delt mening om. Nej, han kommer til at vinde. What? Der er kun én tilbage. Hvem er det? Kan vi se på nej, det er ham, der gemte sig op i tommen. Nej, ham i skakken. Men om der er ikke så lang tid tilbage. Og buen er lige nede under ham. Åh, oh, ja. Hvad laver ham skakfyren der? Han spiller bare... Han spiller på tiden, sagde I. Nå, ja. Der er 23 sekunder tilbage. Nej, nu skal du blive der. Jamen, det er også næsten nederen, ikke? Fordi ham der, han har næsten lavet et perfekt spil, ham morderen der. Og så taber han til en, der bare står og gemmer sig i hjørnet. Det er også, det er træls. Ja. Han er virkelig døb, ham her. Jeg synes, Adam, du spiller perfekt. Hvis du er dansker og ser den her video. han holdt op, han var vild. Loser. Ja, det var ret nederen. Og så vinder vi. Og så får han ordentligt næsten efter tiden. No! Det var faktisk rigtig godt. Men Mutant Panda elsker han, det har klaret altså også rimelig godt. Og Innocent igen, hej Fonda. Ej, hvor mange gange skal jeg være uskyldig? Okay, jo. Nej, Saki, du må ikke dræbe mig. Og Demis. Nej. Det lød. Og så falder han ned. Ej, Demis. Okay, Fonda, så falder jeg ned. Så falder du ned. Fortjent. Jeg vil bare virkelig gerne have noget guld. For nok, hvis jeg vil også gerne have en bue. Så er det sej. Nej. Og det synes jeg ikke kan være siddende på mig. Okay, jeg tror muligvis jeg ved, hvem det er. Nej, det ved jeg ikke. Han ligner bare en, der vil slå folk ihjel, ham der. Ja. Ham med karpen. Mm. Ham med karpen? Okay, det gælder bare om at blive ved siden af mange mennesker. Ham her, han løber også efter en, ham med sværdet her. Jeg har ikke nogen karp. Ham med sværdet. Ham med sværdet på ryggen. Hvis jeg dør, så er det ham med sværdet. Ja. Men okay. I meget jamen, klare det, farver det, der. Det han prøver til at... Jamen, han har sådan svært på ryggen. Nå. Okay. Det er altså også en god strategi, bare at være mange crowded sammen på samme tidspunkt. Ja, jeg tror det ikke.
Jo, fordi så kan man, altså, så spotter man ham ret nemt, ham der er morderen, ikke? Jo. Jo, man skal ikke stå for tæt, så han kan nakke os alle sammen, inden man når at gøre noget, men... Det, jeg tror, jeg så. Var der nogen, der så det? Ja, jeg tror, det er ham, den sorte. Det er racistisk, det der. Nej. Selvfølgelig er det det, du tror på, som det første. Ja, ja, okay. Nå, der vandt vi. Var det ikke ham? Hvad hed han? Murder? Nej, det var så ikke ham, eller hvad? Jeg kan ikke se ham. Men det kan jeg heller ikke. Han var god. Jeg tror, han er noget at leave. Rigs K-Effect ECGG. Så ved man altså, det er nemt. Ja. Nå, det var Ripper Rampe, du mente. 69. Nice. Nej, innocent igen. Åh, Davis, du bliver så stille hele tiden. Hvad? Jeg har brug for at høre... Fondok er et eller andet nu, han kan ikke sige hvad, efter jeg siger det der. Nej. Nej, Fondok, det er Saki. Det er Saki. Ja, jo, ved du hvad, det er det næsten. Fordi hvorfor skulle han lægge skylden over på mig? Ja, Davis, jeg er ikke virkelig enig. Hej. Ej, det skal virkelig gå. Jeg tror, det er Saki. Jeg kan ikke være to gange mørder. Altså... Okay, hvad er det for en ting at sige, hvis man ikke er morder? Jeg kan ikke være to gange mørder. Så er man det da 100%. Nej, ja, han har ikke... Okay, det er det første spil, hvor han har prøvet at beskylde os virkelig meget. Ja, ja. Jamen, det er også det, det er... 100% Saki. Det er sådan, at jeg får en bue, så skyder jeg dig. Der er en med en bue der. Og jeg er ligeglad, om du morder eller ej. Jamen, så lad os se, hvad der sker, når du skyder, og du skylder. Cookie Monster har en bue. Ja. Saki, hvor fanden er det bare over til ham? Cookie... Fordi han skød lige efter mig. Han har skudt en pil igennem mig. Nu jagter jeg Cookie Monster. Hvorfor jagter du ham? Hej, ja. Cookie Monster. Fordi du er morder. Og det er ham, den sorte. Cookie Monster skyder instant på ham. Har I fundet noget guld? Ja, ja. Jeg har 7. Jeg har intet, sagde jeg. Okay, det er altså også noget gennemsted, det der. Okay, ja, der er Fondok. Hej, jeg har en bue nu. Okay, vis mig lige buen, Fondok. Der er en, der døde der. Jeg tror muligvis... Hopper du ned, Fondok? Ja. Okay. Jeg tror muligvis, det er sådan en... Jeg er herom, Fondok. Jeg samler lige noget guld. Okay. Hvis ikke det er Fondok. Hvad? Og der er Cookie. Nej, pas på med ham med det grønne skin. Der er muligvis en, der har et grønt skin et eller andet sted. Nej, så vinder vi. Var det ham med det grønne skin, der døde? Det ved jeg ikke. Chris Fyren, det kan vi så heller ikke se. Jeg tror muligvis, det var ham med det grønne skin, der står på en bogreol helt oppe i toppen på et tidspunkt. Er det ikke mærkeligt at gemme sig som... Jo... Morderen? Men vi har set mærkeligere ting ske, som den panda, der løb væk uden at redde mig. Det glemmer jeg altså ikke. Det er ikke bare sådan noget, man lige går hen over hovedet, når man bare vælger fuldkommen at overse og redde mig, som den person, jeg er. Altså, det synes jeg ikke er pænt gjort. Jeg synes ikke, det er pænt gjort. Saki, hvorfor har du en bog i hånden? En bog i hånden, så er han enten detektiv eller mørder. Jeg skulle ikke have en bog i hånden. Saki, det er Saki. Det er så meget sagt. Jeg har lige en bog i hånden. Første gang man bliver enten murder eller detectives eller innocent, så får man en bog i hånden, som forklarer, hvad det er. Så han er... Okay. Det gik hurtigt. Jeg så ham! Jeg så ham gøre det! I det her sagt ikke! Verdens dårligste... Ja, men det er også irriterende, at jeg har bogen, og det mest ser det instant, ikke? Det er så også et giveaway, der var, ja. Så må de da mindst skjule den på min hånd, eller et eller andet dumt. Så må de have en anden måde at vise mig beskedet på. Det caller jeg, altså. Den kunne jeg godt have spillet mere cool, hvis ikke blev forset til bare at skulle dræbe alle mulige instant. Det synes jeg var en god en at slutte på. Nej. Ja. Nej. Om jo. Jeg slutter på den. Jo. Jeg er allerede gået ud. Jeg kan godt mærke, at jeg skulle være mere bange for Saki der. Jeg tænkte, det var en 50-50. Det var en 50-50. Jeg tog buen frem. Ja, det var ret rip. Okay, så et er, man ikke kan få lov til at være morder i fred. Og så nu bliver man også meget ved på sine vinger, hva'? Ej, hvor er det irriterende, den bog var i min hånd. Jeg er ikke sikker på, at jeg ville have spillet den særlig cool, fordi jeg er virkelig dårlig som halvskuespiller, men altså... Jeg så dig dræbe en.
Ja, men det var fordi, jeg gik, fordi altså, dame spawner lige ved siden af mig. Jeg har bogen i hånden åbenbart, ikke? Det er, super. Det er så en ting. Jeg nåede ikke engang at læse det der bog igennem, for jeg tænkte, jeg må hurtigt væk med den nu. Så bliver jeg jo nødt til at dræbe dame som noget af det første, inden han når rapkæft fucking videre med et eller andet lort, ikke? Og så, når jeg nakker damis, så er du 100%, så ved du, at jeg er morderen. Så du vil kunne skrive til den, hey, hello, it's the Saki guy, the army guy, yes. Og så vil, altså, så er jeg jo exposed. Så jeg blev nødt til bare at tænke, okay, så må jeg nakke folk hurtigere, end de kan nå, og, altså, ikke? Hvis jeg nu havde nakket ham med buen, det, hvis det var ham, jeg havde nakket i gang, så havde jeg jo bare kunne stå og defende den, og så bare hakker, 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 hakker. Ja. Teoretisk set, så ville den nok virke din plan, men Okay, hvor mange fik du overhovedet som morder? Du fik en mere end mig, uden at blive spottet med bogen i hånden til at starte med for noget. Nå, jamen, jeg har aldrig sagt, at jeg er en god morder. Det siger du jo. Du er et horribelt menneske i hvert fald. Jeg fik slet ikke lov til at være morder. Åh. Nej, det er også det. Men du er detektiv på et tidspunkt, var du ikke det? Nope. Du har ingen delene. What? Du er bare den mest uskyldige person nogensinde. Ja. Yeah. Jeg sagde det også hver runde. Men jeg lige... Og jeg troede på dig halvdelen af gangen. Nå, men hvis der er, I godt kunne lide den her video, og gerne vil have, at vi skal spille igen på et andet tidspunkt, så det mission kan få en chance for at blive morder eller den dejlige detektiv, så må I gerne give den her video et like og skrive det nedenunder. Ellers så må I bare have en fantastisk dag indtil næste gang, vi ses. Farvel. Farvel, alle sammen. Hej, hej.